Hej alle sammen. Jeg havde lige en god ven i telefonen. Han skulle lige høre, hvad jeg gjorde for at prioritere min tid. Han havde godt nok svært ved at nå alle de opgaver, der kom ind på hans bord. Vi snakkede lidt frem og tilbage om forskellige prioriteringsmodeller, Eisenhower med mere. Og så fortalte jeg, at jeg har min lille måde at gøre det på. Så når jeg får en opgave ind, find ud af, skal det gøres? Fix det med det samme, eller få det i din kalender, få det ud af hovedet. Dernæst, så skal du spørge dig selv, er det noget, du har lyst til? Hvis du ikke har lyst til det, så sig nej. For det er okay at sige nej, så længe man gør det på en pæn måde. Hvorimod, hvis du har lyst til det, så skal du selvfølgelig kaste over opgaven og få den løst. For det, der sker, det er, når man har lysten til det, så er du motiveret, du er positiv, du er glad, du er ovenpå, og så skaber man typisk væsentligt bedre resultater. Når der så er nogle ting, du siger nej til, så har du mere tid til det, der virkelig motiverer dig og skaber bedre resultater. Det er lidt af en win-win. Det, der er farligt for mange, det er, at de siger, jeg burde også lige, eller jeg bør lige gøre det. Glem det. Lad nu være, for det giver dig bare en dårlig samvittighed, spildtid i kalenderen med mere. Så husk, næste gang du får en opgave, skal det gøres, så fix det med det samme. Find ud af, om du har lyst til det. Det er okay at sige nej. Hvis du har lyst til det, så kast dig ind i opgaven. Men næste gang du siger, jeg burde også, jeg bør, spark det lige over skinnebanen og stop. Det er altså død herfra. Så rigtig god dag derude. Hej.